tallene. Nu skal vi fortælle om naturlige tal, hele tal, rationelle tal og reelle tal. Naturlige tal er positive tal fra 1 til uendelig. Hele tal. Hele tal er fra 0 og ned efter. Hele tal er ikke kommatal, som for eksempel minus 2,4 og minus 6,7. Rationelle tal. Rationelle tal er alle tal, som kan skrives som brøk a delt med b. Tal, der for eksempel kan skrives om til brøk, er procent eller decimaltal. Reelle tal. Reelle tal, som ikke kan skrives som brøk. For eksempel kvadratrod 7, minus kvadratrod 3 og pi.